Hej, jeg hedder Jesper, jeg kommer fra Haderslev Musikskole. I dag skal vi lave stomp og matemusik. Inde på haderslevmusikskole.dk kan I printe nye klip selv noder, som er lidt mere omfattende. Der er tre ark, og når I klipper dem ud, så kan man folde de her noder, fordi så når de får to sider. Der er ligesom en nodeside, og så er der en brøk og et pizzadiagram herom bagpå, og det kommer vi tilbage til. Så det er starten. Når I har lavet jeres kort, når I har klippet dem ud, så kan man lige bukke dem rundt. Så har man nemlig to sider på hver af de her kort her. En side med node på, og en anden side med et pizzadiagram og en brøk på. Vi skal lige have genopfrisket stomnoderne. Den her, det er klap. Det her, det er rampe. Og den der, det er slå på nålen. Er det samme som en fjerdedel? Klap er det samme som en fjerdedel. Trampe er det samme som en fjerdedel, men det er altså to ottendedel her. Og slå på låret, det er fire sekstendedel, men det er det samme som en fjerdedel. Hvis I ikke har set den første stompvideo, så kan I gå ind på haderslevmusikskole.dk og se den første, og så er I klar til den her video. Nu kommer challenge 3. Der skal vi lave en trampe-klap. Slå på låret, og vi laver den to gange. Er I klar, drenge? 1, 2. Trampe-klap. Slå på låret, trampe-klap. Slå på låret, flot. Nu har jeg klaret challenge 3, og nu skal vi så lave stomp- og brøkregning. Stomprytmen var den her trampe-klap. Så skal vi bytte rundt. Trampe-klap. Slå på låret. Hvis vi vender de der kort om, så kan I se, at der er sådan nogle pizza-diagrammer. Eller sådan nogle brøkker. Og bag på den her, der er der en fjerdedel, og så hvis I lige vender resten af kortene en gang, så er der... Prøv lige at fortælle, hvad du kan se, Bertil. 4. 1 fjerdedel plus 1 fjerdedel plus 1 fjerdedel plus 1 fjerdedel. Det er lige med hvad? Hvor mange fjerdedel er det? 4. 4 fjerdedel. Ja. Så den her takt, vi har lavet her, den kalder man for en 4 fjerdedels takt. Nå, nu skal I lave opgaver for hinanden. Nu laver jeg en opgave til Kalle. Jeg laver en stomprytme, som han ikke kender, og så skal han lægge kortene ned. Den lyder så her, Kalle. Prøv at lave den en gang. Godt. Hvis du vender kortene om, og så kan du lige fortælle lidt om, hvordan du lægger fjerdedelene sammen. Jeg lægger fjerdedelene sammen på den måde, at jeg tæller, hvor mange der er, og så er det 3 fjerdedel. Så finder jeg den, der passer hertil. Det må være den her. Hvis du vender den om, så kan du se, at det er 3 fjerdedel, og den her takt, vi lige har lavet, den er 3 fjerdedel. Kalle, han er rimelig god til at høre rytmer, så nu prøver vi lige at lave den lidt længere ind. Er du klar, Kalle? Ja. Den lyder sådan her. Det bliver rigtigt. Trampe, klap. Trampe, klap. Slå på låret. Ja, hvis vi lige hjælpes med at vende alle de her kort her om, så skal vi lige have talt, hvor mange fjerdedele der er i den her takt her. Hvor mange fjerdedele? Prøv lige at tælle dem derhenad. 2, 4, 6.
6 fjerdedel. Kan du finde det hen i resultaterne? Yes. Så hvis vi skal se på det her som et stykke musik, så går den i 6 fjerdedel. Godt. Nu er det så Kalles tur til at lave en rytme, en stomprytme, som jeg skal lægge noderne ned på. Okay. Klap. Trampe. Slå på låret. Klap. Var det rigtigt på Kalle? Ja. Godt. Klap. Trampe. Slå på et år. Klap. Og hvis jeg nu vender noderne en gang rundt her, så kan jeg se, hvor mange stykker pizza der er herinde af. Et stykke pizza. 2, 3, 4, 5. Og så skal jeg finde herovre, der er 5 stykker pizza her. 5. Fjerdedel. Han har simpelthen lavet en stomprytme her, som er i 5 fjerdedel. Jeg håber, I er blevet inspireret af materialet med til musik og stomp. I kan bare arbejde videre derhjemme selv nu og finde på flere øvelser og flere rytmer. Rigtig god fornøjelse. Bertil, vil du lige prøve at sætte den rytme op, som vi lige har lavet? En, to. Trampe, klap. Slå på låret. Trampe, klap. Slå på låret.